Jeg hedder Simon, jeg er 17 år gammel, og jeg kan godt tænke mig at starte på handelsskolen. Og det kan jeg gøre, fordi at jeg passer min skole, og samtidig så har jeg et fritidsjob, og det passer rigtig godt med det, jeg gerne vil fremover. Mit navn er Tue Ryber, og jeg er lærer her på Alrunen. Inden de kom her, der har vores elever haft en meget sporadisk skolegang. Alrunens elever får meget mere kontinuitet i deres skolegang, fordi de bor her på stedet. Så hvad bliver det her? Det bliver 6.054 deling. Jeg hedder Jonathan, og jeg er 16 år gammel. Det er sjovt at gå i skole på Alrunen, fordi der er så meget motion i undervisningen. Inden jeg kom hertil, gik jeg sjældent i skole. Nu går jeg i skole hver dag. Hej, jeg hedder Jannik. Jeg er 16 år. Da jeg kom hertil, der havde jeg ikke nogen drøm om fremtiden. Jeg var så heldig, at jeg fik et fritidsjob inden for Free Bike Shop, og det har så givet mig lysten til at blive cykelsmed. I skolen der arbejder meget hårdt på at få en FSA. Vi arbejder hen imod her på Alrunen, at alle vores elever de får en folkeskolens afgangseksamen, sådan så de herfra kan gå videre og tage en ungdomsuddannelse, og så videre i systemet kan gå fra klienter til borgere.